Christian, hvor er vi på vej hen lige nu? Vi er på vej op til Netto, Hvorfor? fordi vi har glemt at købe ost til vores kødsovs. Er der ikke noget mere, vi skal have? Vi har Vi glemt. skal også have grove chips. Yes! Sygt nice. Det er mega godt. Og vi har spist mange gulerødder, så vi må godt spise grove chips. Ja. Fordi at man taber så at spise gulerødder. Er det ikke sandt, Christian? Jo. Ligesom man taber sig at spise grove chips. Ja. Og man kommer også til at se godt ud af at spise gulerødder. Ligesom man så også kommer til at se godt ud af grove chips. Prøv bare at se, hvor pæn han er blevet. Nej, nu kan man så ikke se ham. Ja, det var første episode af Christian og Søren på vej op for at købe chips. Følg med i næste afsnit. Vi er i gallerierne. Det er verdens flotteste indkøbscenter. Nej! Wow! Netto. Netto. Det deroppe, det er Netto-skiltet. Det er grove chips. Det er grove chips, Christian. Vi skal have noget... Ja, det ligner et dårligt computerspil, når jeg ser den her. Det er lidt voldsomt. 40 kroner. Ja, det er lidt voldsomt. Ja, så er vi snart ved at være i mål. Følg med i næste og sidste afsnit. Jeg har også kontanter, hvis der er. Ja. Så kan du bare betale, så kan jeg give dig penge. Ja. 112. Vi har købt grove chips, og nu skal vi hjem og danse og gå amok og lave sidste del af vores kæmpe remix til Startfestivalen. Ja, okay. Hvordan reagerer Christian på at se sig selv? Det var jo spændende. Lige her. Lige der. Der stod min cykel. Min gamle cykel engang. Den blev stjålet. Eller var det der, den stod? Eller var det deroppe på taget? Eller var det deroppe på skorstenen? Jeg kan faktisk ikke huske det. Der er en fugl. We are making a new track. Christian is recording a chord figure.